Tilbage til min video, og velkommen tilbage til min kanal. Så i dag, der skal vi lave endnu en video, hvor jeg er mor, og det her det er hashtag 4. Og jeg vil bare lige hurtigt sige, hvor jeg har været henne. Hvad var det åbent? Det var ikke noget. Nå, vi har været her ved Vingård, og vi har været helt, faktisk hele det her område her. Isverdenen, Valley eller alt det her. Så i dag, der har vi hele Golden Hills, og så har vi hele det her stykke tilbage. Så der skal nok blive masser af fede afsnit. Men jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med den her video. Og i dag, der skal vi ned til Røde. Nå, det har jeg sagt. Jeg gentager bare mig selv, som I nok ved. Det er jo mega fedt. Ej, hvad med at kunne redde igennem det der træ. Men lad os tage ned til Rødehuset og se, om der er nogen der, der ligner min mor. Ja. Så håber jeg virkelig, jeg er faktisk lidt begyndt at blive usikker. Vi mangler ikke særlig meget, for jeg føler, at vi har taget, når vi er færdige med det her afsnit, så har vi taget halvdelen, tror jeg. Kan det ikke gøre lige lidt det, ellers har vi allerede taget halvdelen. Nej, jeg tror, vi har taget halvdelen, når det er, at vi lige har klaret den her. Og jeg føler bare, at der ikke er en chance for, at vi kan finde min mor. Men det ville altså være lidt mærkeligt, hvis der var en, der faktisk lignede min mor. Nå, det her endda mennesker, og ja, jeg kan se fra starten af, at der er ingen af dem, der ligner min mor. Hun har for langt hår, og hun er for mørkt hår. Der var ingen der, så jeg tænker bare, at vi skal tage hen i Golden Hills. Og jeg vender bare tilbage, fordi vi skal ride et godt stykke. Hvad Jasper ved vi ligesom 100%, der ikke er noget. Og Pip ved vi her også, så jeg skal faktisk helt op til byen. Så jeg vender bare tilbage, når jeg er henne ved et menneske, der ligner en. Okay, super. Nu er vi kommet herhen til den her kapfiskelandsby. Og vi kigger bare, det ligner som ikke min mor, fordi hende har vi set et sted. Heller ikke, overhovedet ikke, sådan overhovedet ikke ham der. Og ham der ligner overhovedet ikke, og heller ikke hende, og heller ikke hende, og heller ikke ham. Og de der boder er der helt klart heller ikke nogen, der ligner min mor. For hvorfor skulle der også være de? Og jeg tænker på, det her det er også en god måde for dem, der ikke spiller Star Stable, også kan se, hvordan sådan hele Star Stable-spillet er, og hvordan det ser ud, og hvordan byerne ser ud, så man kan komme til. Også jer, der ikke er højt nok level til at komme til Golden Hills. I kan fx se det lige nu, hvis I er i min video her, og andre videoer også noget. Til dem, der heller ikke er Starwide, de kan også gå ind og se alt muligt, som de måske gerne vil hen til, og ja, få deres forældre overtalt. Nå, lad os se. Super, han ligner overhovedet ikke min mor. Jeg mener faktisk ikke, der er sådan flere heroppe. Lad os lige prøve at runde ned og så hen mod stavstallene, så man kan selvfølgelig også skifte det hen til. Okay. Super. Der var ikke nogen. Jeg tænkte også på, at jeg vil gerne snart have en ny hest. Og så tænker jeg på, om I havde nogen idé, hvad for den næste hest, jeg skulle købe. I må gerne lige skrive ned i kommentaren, hvad for en hest, I synes, der skal være min næste hest, jeg køber. Fordi det ville være mega fedt, hvis der var sådan nogle af jer, der havde ønsket, og jeg selv synes, det var en mega fed hest. Hest en, jeg ikke har alt for mange, eller allerede har, og I ved godt, at jeg har rigtig mange heste. Og hvis I er i tvivl, så kan jeg så altid gå ind og se mine gode minderserie, bare sådan lige hurtigt, eller hvis I allerede har set den, så ved I nok en del af jer. Og jeg gætter på, at der er rigtig mange af jer derude, der er nye, og jeg vil bare sige tusind tak for 500 følgere, det ved jeg godt, jeg har sagt, men jeg er virkelig taknemmelig og mega glad. Nå. Vi har en, der hedder en her. Hun ligner overhovedet ikke min mor. Jo. Og her er der en. Min mor kunne faktisk godt lidt have sådan noget hår der, eller page hår. Men farven den er der ikke. Min mor har ikke så rødt hår. Så ja. Er der ikke flere her? Nå. Jamen, så var, det var vist alt for den her video, fordi den skulle nødt blive for langt, vi også skulle hele hen til Ipona, Sydhånd og det der. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi jeg glæder mig med i det her afsnit af Hvor er mor? Det var godt nok et kort afsnit, hvad jeg tror, jeg gætter på det sådan 3 minutter, 2 minutter, jeg ved det ikke. Men tusind tak, fordi I gerne så med i den her video. Husk, at hvis ikke allerede du følger mig, må du meget gerne lige swipe op i højre hjørne. Det er højre. Og hvis du er på iPad, så kan du lige swipe, eller vi kalder det bare, fordi jeg kan ikke tale, under det her, under videoen. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video, og husk at give den her video like, hvis du har flere Hvor mor eller noget lignende, når vi er færdige med den her serie. Så vi ses bare i næste video. Hej hej!